Det er et rigtig godt sted, det her. Perfekt. Ja. Hvorfor stoppede man sukkerimporten fra de vestindiske øer i 1872? Var det fordi, at sukkerrørsimporten, ja. Var det fordi, man selv begyndte at dyrke sukkerroer? Eller omkostningerne blev dyre? Ja. Så man kan sige, at det må nødvendigvis være fordi, at man har kunne lave det til samme pris her i landet. Sådan så man ligesom sparede den omkostning, der var ved at transportere sukkerroerne så langt. Ja, sukkerrørene. Vi skal også styrke vores egen økonomi mere. Ja. Altså man kan sige, hvis det er vores egne produkter, så kan vi jo ligesom sælge ud af dem, i stedet for at skulle importere for at kunne få indtægt ud af det. Så det er ligesom selvforsynende på en eller anden måde, hvilket er hvad kan man sige, fordelagtigt for en stat at være selvforsynende. Ja. Ja, og så er der måske også noget med, at man får et større udbytte af sukkerroer end sukkerrør. At det er en anden form for sukker, man får fremstillet. Ja, jeg tror også, det er noget med, at det ligesom var den nye dille. Det skulle være sukkerroer. Man kan sige, at nu ved jeg det ikke nødvendigvis, men man kunne forestille sig, at det var nogle teknologiske landvindinger, der ligesom gjorde, at man kunne udnytte sukkerroerne på en lige så optimal måde, som man brugte sukkerrør før. At man i den forbindelse brugte nogle maskiner og sådan noget til at udvinde det, man skulle bruge af sukkerroerne på en mere, hvad kan man sige, økonomisk valid måde, uden at vide det. Det kunne det godt være. Ja, det er det.